Kør. Ja, vi vil gerne sige lidt om differentialregning, og tænkte, vi vil starte med ligesom at sige, jamen, hvad er differentialregning egentlig? Og differentialregning beskriver egentlig, jamen, hvor hurtigt vokser en graf i et punkt. Altså det vil sige, at vi finder hældning af grafen, hældning af den kontinuere graf i et enkelt punkt. Det vil altså, hvad man nu engang kunne tænke sig. Det sker dog, at hvis man holder fast i den definition af differentialregning, altså at finde hældningen i et punkt, jamen, så kan man, hvis man nu vælger det her punkt som vores punkt, vi finder hældningen i, jamen, så kan der være en række tangenter, en række streger, den næsten række af de hældninger, som vi vil finde. Og der kan jo helst skulle være en enkelt løsning, en enkelt hældning i punktet, jamen så har man opstillet en mere matematisk beskrivelse. Og den tager udgangspunkt i differenskvotienten, som lyder som følger. Delta y, altså x2 fratrukket y1 over delta x, altså x2 fratrukket x1, som vi alle sammen kender. Måden man finder af, altså hældningen i en lineær funktion. Og det bliver så, hvis vi putter de tal ind, vi kender, eller de ligesom funktionsværdier, vi har, hedder den altså sådan her. Differentialkvotient. Hvis den her kvotient, som man normalt siger, ser sådan ud, i det x0 plus x minus i det de her to, de ophører hinanden. Hvis vi har i den her gældende, at vi har en værdi for delta x gående med 0, altså en grænseværdi for den, finder vi vores differentialkvotient i punktet x0, altså i det punkt, vi vælger hernede. Finder vi, hvis der er en grænseværdi for delta x i den her form gående med 0, finder vi en værdi for det, jamen så har vi vores differentierede funktion, vores f-mærke af x. Og det er en lille kort intro til differentialregning. Og så vil vi gå videre til nogle beviser. Pause? Nej, vi kan ikke pause. Nej. Ja, jeg har så lavet et bevis for, at differentialkvotienten er en konstant altid lige med 0. Og jeg har sat en graf her med en vandret graf, hvor fx0 går ud i lige linje. Og så det jeg gerne vil bevise er, at hvis vi har en funktion fx lige k, så er differentialkvotienten altså 0. Og det gør man på den her måde. Ved at udregne sekanthældningen, og så kalder vi differentialkvotienten. Så kan vi vise, at konstanten altid er 0, når man skal differentiere en funktion, hvor k er den eneste variabel. Og så bruger vi vores hældning, eller vores form for sekanthældning, og når vi har grafen her, så lige meget hvad vi putter ind i som delta x-værdi, så spiller funktionen altid f af k ud. Og
derfor, lige meget hvad for et tal vi har for delta x, så bliver det altid k. Og det gør så, at man får den her ligning, k lig k, fordi at, det er funktionen af noget x her, spytter det k ud, og så funktionen af x0 her, det er også k. Og k lig med k, det er lige med 0 divideret med delta x. Fordi det ikke er 0 i den nederste position, altså nævneren, så går det bare op lige med 0, og derfor kan man afgøre, at fransk differentialkoefficienten af x, når vi snakker om en konstant k, så er den altid 0. Yes. Yes. Og så arbejder vi i differentialregning med noget, der hedder simple differentiationer. Altså ligesom nogle simple måder, i stedet for at gå igennem en masse udregninger, hvor vi kan differentiere funktioner. Og en af de regler, vi får at vide er rigtige, jamen det er, hvis vi har f x lige med x i ente, jamen så vil den differentierede funktion se sådan ud. Og for ligesom lige at bevise den her ene del af reglen, i stedet for at gå igennem samtlige altså samtlige tal, jamen så vælger vi n lige med 1, lige med 2 i den her bevis. Og det vil altså sige, at min f af x hedder x i anden. Når det så er gjort, jamen så burde ifølge reglen min differentierede funktion hedde her altså lige med 2x. Jamen, hvordan ved jeg det er rigtigt? Jamen, det kan jeg lige prøve at bevise her. For at gøre det, bruger jeg en formel for sekanthandlingen, som hedder, som vi viste i starten, jamen, det er så som vi kender det. Yes. Det er det første skridt på sådan 3-timers regel, hvor vi skal bestemme et fransk quotient. Exactly. Jamen, der står jo 2 ubekendte her, det kan vi ikke have med at gøre. Så jeg fastsætter min x0 til 1, og indsætter den på de her pladser. Som det ses. Og så forkorter jeg regner ud, jeg har min funktion herhenne. Så jeg ved, at det her, det er lige x minus 1 i anden, minus 1 i anden, igen over delta x. Første trin er ligesom klaret. Jamen, så benytter vi en regneregel og udfolder altså den her. Nu skal jeg se, om jeg kan få det rigtigt med her. Det er altså x i anden. Plus minus 1 i anden. 1. Stadigvæk over delta x. Jeg forkorter 1 i anden minus 1 i anden. Altså eller 1 plus, og vi har et negativt delta, ligeledes, de går ud med hinanden. Og vi står tilbage. Delta x anden plus 2 delta x. Delta x. Exactly. Og vi
Det kan man også rigtig læse. Det er et problem. Så vi ser lige, om vi kan tegne det bedre her. Exactly. Og vi kommer herned til. Vi sætter ind i parentes, da vi kan det. Gør det lidt mere simpelt. Igen, stadigvæk over delta x. De fleste kan jo nok se, at jamen, i det her tilfælde, så vil ax, der divideret med delta x og ganget med delta x, ligesom gå ud, jamen så siger vi bare delta x plus 2. Altså, sekantens hældning er lige med delta x plus 2. Som sagt tidligere, jamen, så skal jeg bruge grænseværdien for delta x gående over 0. Kan vi skrive herovre? Altså, grænseværdien kan hvor delta x gående mod 0. Vi kunne i stedet for at sige delta x plus 2 gennem delta x gående mod 0. Og det giver jo, jamen hvis delta x går mod 0, ender vi med grænseværdien af 2. Vi er altså gennem de her udregninger nået frem til, at f mærke af 1 er lige med 2, da 1 var vores da vores x0 var 1. Jamen, hvordan passer det overens med vores regel? Det kan vi jo prøve. Vi kan prøve at indsætte 1 i vores delta mærke, vi fandt herovre. 1. Vi kan altså se, at gennem reglen for definition, som vi fik før, jamen, der burde vi nå frem til et mærke af 1 lige med 2. Igennem beviset her, jamen, der fandt vi samme resultat, og vi kan altså for eksemplet n lige med 2 konkludere, at det er gældende denne simple differentiation. Yes, pissefedt. Nu når vi til den sjove del, nemlig virkelighedseksempler. Det er mega fedt. Jeg har 2 eksempler her. Til at starte med, så har jeg Mads, der er i gang med at køre på ski. Han kører ned ad en bakke. Det kan bedst beskrives med formen fx lige med 0,5x i anden. Og det interessante område, der skal x være over 0, fordi ellers så kører han op ad bakken. Det bliver noget mærkeligt noget, så derfor bliver det relevante område. Til at starte med, grafen den ser sådan nogenlunde sådan her ud. Følger der. Meget fin graf. På y-aksen har vi meter, på x-aksen har vi antal sekunder, der går. Der kan vi starte med at finde den hastighed, han kører med ved at differentiere. Der hvor den regel, som Kasper han gennemgik før. For fx lige med 0,5x i anden, så gælder f mærke x lige med 1x, fordi at man går ned og ganger 2 med 0,5, det giver 1x, og så ryger i anden væk. Yes. Det kan vi så fx regne på. Efter 10 meter, så tænker jeg, hvad for en hastighed har Mads der? Så sætter vi 10 ind på x's plads. Det bliver så 1 gange 10. Det vil sige, at hastigheden den bliver 10 meter i sekundet. Hvis vi så vil finde ud af, hvor hurtigt at Mads accelererer, når han kører på ski, så kan vi prøve at differentiere igen. Så lige pt. ser den jo sådan her ud. Fx er lige med 1x, så differentierer vi igen, så fjerner vi x'et. Det vil sige, at vi står tilbage med f mærke x lige med 1. Det vil sige, at massen har en konstant acceleration. Det vil sige lige meget, om der er gået 10 sekunder, eller 5 sekunder, eller 1000 sekunder, så accelererer han hele tiden med 1 meter i sekundet. Yes. Så går vi videre til næste eksempel. Det er Jakke, der skal bygge et skur. Til det har han 30 meter hegn til rådighed. Til at starte med, så skal vi finde en form, der kan beskrive arealet. Det bliver den ene side her kalder vi x. Det er lige langt på hver af de 2 sider. Og så den sidste side, den kalder vi
30 minus 2 gange x, fordi at der er jo 30